Banner 30 Mark II, en Niels Jeppesen-konstruktion med succes, fra IN Fiberbåde i Haderslev. Banner 30 er standardklassebåd og bygget i over 100 eksemplarer. Båden leveres nu med ny familievenlig indretning. Alle hal er naturligvis ført til cockpit, og der er monteret 12 Spinlock spilaflaster. Desuden er monteret i alt 6 Andersen-spil. Denne båd er forsynet med smarte gjorde, som øger sædekomforten på dækket, og det er let selv at montere. Her er også dobbelte bakstag med selvskydende spil. En stor fordel både til tur og kapsejlads. Desuden er der i denne båd installeret indenbordsmotor, som er let at betjene fra cockpittet. Kønnerne i båden er i en virkelig lækker kvalitet, og ryglænet med sengetøjsdepot giver ekstra brede køjer, når det fældes op. Ryglænet holdes op med en diskret elastik, og det nye låsesystem sørger for, at sengetøjet bliver på plads. Skabene i båden er ligeledes forsynet med låse, og de høje kanter overalt sikrer, at tingene bliver, hvor de skal være, også under sejlads. Der er masser af plads i kahytten, og salonbordet er forsynet med 2 flaskerum. Et ekstra plus. Det skråtstillede kortbord med lys og instrumentpanel er anbragt praktisk over den meget rummelige stikkøje. Pantryet er smart indrettet med holdere til tallerkener og kopper, samt røgfarvede plexiglaslåger til spisekammeret. Forkahytten har rigelig plads til 2, og med poser langs siderne, som giver god stueplads. I toiletsektionen er der god plads, også til toiletsagerne. I modsatte side er der ligeledes masser af plads. En god opbevaringsplads til tøj. Banner 30 kan nemt sejles af 2 personer, og der er masser af plads i cockpittet. Den store salon med træbeklædning i ruftaget giver stor ståhøjde, helt op til 179 cm. Banner 30 giver hurtig og sikker sejlads.
Banner 30 Mark II fra IN Fiberbåde i Haderslev.